Det var ham, der er næste stærke op, og der står helt rigtigt i et frøjt tidspunkt. Det er fuldstændig rigtigt, ja. Det var lige lidt lårsviler. Jeg tror, det er den berømte nødklap, det faldt ned. Nødstop. Det var nødstopper, der har valgt, og vi skal have ned i år. Jeg vil lige skulle prøve at lige at se på det her, på det nu. Men den er over fra Lundby over ved Vordingborg. Og det er kun nogle enkelte minutter tilbage af vores tilbud med der var en kaldezone. Det var jægergruppe, var det? Det er 20 kroner, hvis vi starter på bagtog, i iPhone eller smartphone. Ja, det er ikke så for at sætte, at komme over og slås med de yderligere ting. Det var nu det. Det er så spørgsmålet, om jeg har problemer der med dødstop eller hvad? Det er helt holdt over motor der. Det er jo nogle nye sikkerhedskrav, og det skal være noget powerpull-stævn næste gang, så skulle dig løbe med. Og vi tirsdag var ved Grenaa og Ebbetoft her 1. august måned. Das war ein guter Felswagen-Einstellung, das wollte ich ja sagen. Super! Das war ein voller Grundplay. Oh, die ein Irländer, der schon Irland, und die haben wir von hier in der Nullungsfirma. Hold op! Det var flot det der. Det var rigtig flot. Det er svært at stå. Det blev rigtig svært at stå, men vi vil gerne have Simon Slot. Så var det udsolgt. Ja. Mike, hvor har vi derhen? Skulle man lige få nogen i folk til at vågne op deroppe? Vi skal op. Du skal lige lave det ikke. Jamen, det er solen, der skylder på alle de der serier der. Men det er maksimalt. Den der 6 liters motor, max 3200 omdrejninger. Og ingen vandingstrøg. Og så er det noget med bombe. Det har jeg. Må det se det der vandingstrøg, den senere der? Det er flere omdrejninger i hvert fald. Det her klasse, kan du høre? Og som jeg tænker, det er det. Den er godt fortsat med noget af modgænder, den her. Den går det lige meget, han skal prøve lige at vinke lidt. Det tror jeg ikke lige viser. 275, men også helt det. Det var 200. Det var langt.
Og så har vi fået det grønne flag, så lad os se, hvad den her gamle lige på, den kan. Det er en fornuftig. Lad os se, hvad det bliver til. Ja, og det er det berømte nødstop igen. Den hedder, vi kalder den 130, kan det passe? Ja, og den hedder Red Panda. Jeg fik den op i den der opregning, hvor det gerne vil op og ligge. Koblingen den i hvert fald ikke rigtig kommet til, men jeg synes, det kommer lige så meget ud af ånden rør. Det er værd at køre efter sådan en powerpool-stævn her i Hygum, ikke over, Ole? Det er i hvert fald. Hold da op, Ole. Det er det skål, okay? Så kører han. Så er det hænder der. Så er der grønt flag igen, vi skal have noget løjs på, hvad? Vi skal have løjs, og det er Christen. Det er jo skolen, vi lige kan få bygget op til det. Han kommer op og skiller op i Viborg. Det er 4 stykker efter, og lad os så se, om han kan lave op mod mål. Og han er så vidt, Ole. Han siger Ole i øjnene på.
sige det der Red Shadow. Pæn afløsning, eller? Er fjerne kom til liv, ikke? Nej, den er gået igen og stået på de døde. Der er nogen, der har slet stået. Det er en kostdag i dag. Der kører vi. Men vi er over 100 meter, men vi måler alligevel. Hej, han er klar. Hej, hej. Det er hej. Han ringer igen, kan jeg se. Hej, det er det. Han fik aldrig rigtig pakket ind. Og der kunne I høre kassebremsen. Virke på kassen. Men skal vi prøve at snakke med mig? Ja, men så lå vi op, du kender. Det er ikke kun noget stik, hva'? Jeg kommer og se det. Okay. Nå, lad os se ham her, der reklamerer lidt for en løs med noget rødt blod i år. For Bjarne Lykke med Green Hope. Og gjorde et godt forsøg op omkring i sidste linje. 88 kommer. Ja, så er det Københavneren, der skulle gøre. Og det er jo de 100 meter og 75 meter. Hvad stod der? Det var da helst det løst op meget, ikke? Jo. Hvis de har lidt mange problemer, der er nødt til at reparere lidt, og det er lavet sådan set, at man kan gøre muligt at stå i spilledage, som der har kørt i 100 meter og 75 centimeter. Der er mulighed for at gøre lidt. Deutsch. God gammel Deutsch med hus op. Ja, og det er 100 meter og 75. Der er sgu en stykke ud nu. Husk da. Først skal vi lige have vandbestigning i gang igen. Anden plads går til Henrik. Der kommer løven der. Henrik her. Han fra Luxembourg. Med Red Lightning, som kørte 93 meter. 96. Har han fået en klip? Jo. Første plads gik til Mads Bonde Andersen med hele dagen. Og det var lige nu den her gang, eller er det den første traktor. En god gammel for politier. Vi tror nok slet ikke, at undtændt.
super sygt stop. 8200, det er sgu en super sex. 8200, det er noget med noget industriboser, men der er vel helt mange af telefon. Selvfølgelig, hvad skal den her fest? Skal der gøre, at den er lidt til vinter, eller hvad? Arse, og så går vi rigtig i retning. Ja, det er der Mikkelsen med en Ursus. Det er tæt over det der. Det er rigtig stærkt. Har du set, han mangler kanaders til livsvej? Ja, det er rigtig godt. Så der var han og to med kryds med skærmerne. Og det er det, de gjorde ude ved efter jord. Prøv at jeg ved, hvad det var, med den der kongsrulle. Hvor er det begynder at gøre? På Rejstrup. Ja, og det er der, vi kommer antallet. Ja. Men det er også et stort problem med